Farvefilmen viser, at der i den mellemliggende tid var sket en del nybygninger. Der var kommet kølerum, nedskæringsrum, saltekummer med videre. På det tidspunkt anvendte stadig almindelige lastbiler til transport af grisene. Kreaturer læses heraf ved samlestallen, som ligger lige over for slagteriet. Her er nu værksted. Markedet var åben om mandagen. Landmændene kom her med deres kreaturer. Nogle blev solgt til slagteriet, andre til firmaer, der opkøbte levende dyr. På det tidspunkt havde stort set alle slagterier kreaturslagteri, pølsemageri, svineslagteri, baconfremstilling og alle andre produkter under et tag. Det er jo ændret totalt i dag. Kreaturslagtningen foregik dengang under ret primitive og ikke særlig ergonomiske forhold, må det nok siges. Her ser vi dyrlægekontrollen, og her diskuterer direktøren med en medarbejder, hvad man skal tage for varerne den dag. Det var et hårdt slid at hugge ryggen igennem, hvad billederne klart viser. Svin aflæses, og der er trængsel i svinefoldene. Endnu er der ikke sket større ændringer i de metoder, man bruger ved svineslagtninger. Det er fortsat sådan, at en masse arbejde udføres manuelt. Lokalet, arbejdet foregår i, er i øvrigt det samme, som man brugte i 1936. Svideovnen betjenes dog ikke mere med kost, som vi så det på de første billeder. Men sort- og hvidskrabningen foregår endnu manuelt.
Tarmsættene går her til tarmrenseriet. På det tidspunkt var man begyndt at tænke på, at rigtige arbejdsstillinger var vigtige. Der er lavet hul i gulvet således, at ham, der vasker hovederne, kan stå i den rigtige arbejdsstilling. Hypofysen udtages. Danish-brændingen foregik stadig i hånden. Nu er det arbejde for længst overtaget af maskiner. Ryggene måtte fortsat hugges manuelt igennem. Det krævede et godt håndlag og gode armkræfter. På det tidspunkt slagtede man om mandagen, skar op om tirsdagen, slagtede igen om onsdagen, skar op torsdag og ballede fredag. Billederne viser opskæringen i svalehallen, der endnu ikke var nedkølet. Arbejde i forbindelse med baconfremstillingen foregik stadig manuelt, og der fandtes ikke transportbånd. Saltningen af bacon foregik også manuelt. Det krævede akkuratesse at placere alle stik korrekt. Baconsiderne drænede direkte på gulvet, og baldningen foregik fortsat på den gammeldags måde, hvor fire halve sider blev pakket sammen i en såkaldt balle med sejldu eller hessian omkring. Der læsses forænder i en jernbanevogn, og temperaturen kontrolleres.
Tamrenseriet var et kapitel for sig selv. På det tidspunkt var der store lugtegener forbundet med arbejdet, i det tarmene ikke var friskrensede. I dag er det et overstået stadium, og der er ikke mere lugtgener i tarmrenserierne. Slagteriet producerede stadigvæk 110 volt jævnstrøm til sig selv, men nogle år senere gik man over til vekselstrøm. Til mejeriet var der en alsidig produktion af hjemmemarkedsvarer, fremstilling af vin og pølser, men man havde dog fået pølsestoppere med automatisk afdrejer. Al fremstilling af pølser foregik manuelt. Stopning af spejepølser, afbening af spejepølser med videre. Spejepølser var i øvrigt en af Sæby Slagteris specialiteter, og der blev lavet mange pølser. Kører wienerpølserne ind i røgovnen. De koges og afkøles. Og her er Sæby leverpostej. Et kig ind i tørreriet for spejepølser. I 1954 blev der bygget en ny kontorbygning. Den anvendes den dag i dag.